husk, du har muligheden for at subscribe til min kanal nu. Fordi jeg vil sætte kæmpe stor pris på, hvis jeg kommer op på 20 subscribers. Så vil jeg lave en musikvideo eller en sub special. Det må I selv skrive ned i kommentarerne, hvis I gider følge mig. Og ja, og hvis I både liker alle mine videoer og kommenterer på alle mine videoer og abonnerer, så vil jeg sætte kæmpe stor pris på det. Og ja, hvis I gerne vil høre mere om mig, så skriv ned i kommentaren. Og ja, hvis I også gider skrive ned i kommentaren, hvad jeres yndlingsfarve er, og hvad jeres yndlingsdyr er, så vil jeg sætte kæmpe stor pris på jer. Og husk nu at abonnere, så er jeg glad. Så længe bare subscribe til mig, så er jeg glad. Jeg kommer nok til at elske det. Og husk, informer nede ved det. Nede i kommentaren hele tiden. Så ja, det er egentlig det, jeg har alt herfra. Og jeg vil kæmpe stort pris på, hvis I bare gad like og subscribe. Og det er det, og kommentere. Og så jeg vil sige, vi ses alle sammen herfra. Ses!